Velkommen, Orla. Det er gruppe 2, der bringer dig et podcast om ekspansiv finanspolitik. Gruppen består af Amalie, Andrea, Rikke, Sofie og mig, Mads. Først har vi vores opgaveformulering, som er at forklare, hvad man forstår ved ekspansiv finanspolitik, og hvilke mål og midler man kan tage i anvendelse, og hvordan effekten så bliver. Så har vi lidt om finanspolitik generelt. Ved finanspolitik forsøger staten at styre den økonomiske aktivitet ved at regulere på statens finanser. Inden for finanspolitik kan man enten føre en kontraktiv, en stram eller en ekspansiv, en lempelig finanspolitik. Det vi vil beskæftige os med her er den ekspansive udgave af finanspolitik. Den ekspansive finanspolitik bliver ført i tider med lavkonjunktur, altså underskud i samfundet. Det vil sige, at den ekspansive finanspolitik føres i tilfælde af, at økonomien i samfundet mere eller mindre er gået stå. Derfor er formålet med denne type politik også at få gang i den økonomiske aktivitet og derved vækst. Den ekspansive finanspolitik kan overordnet føres på to måder. Det kan blandt andet ske ved at øge pengestrømmene fra den offentlige sektor til husholdningerne. Det kan fx gøres ved at ansætte flere i det offentlige, eller ved at øge indkomstoverførslerne. Ellers kan den ekspansive finanspolitik ske ved at mindske pengestrømmene fra husholdningerne til den offentlige sektor. Det kan fx gøres ved at sænke skatten samt diverse udgifter, eller ved at sænke betalingen på offentlige goder, eller for offentlige goder. Generelt tror man på, at hvis personer eller borgere, uanset hvilken type af ekspansiv finanspolitik man vælger, får flere penge mellem hænderne, vil de så også bruge flere penge. Bruger borgerne flere penge, vil efterspørgselen stige, og stiger efterspørgselen, bliver virksomheden nødt til at producere flere varer. Og skal virksomhederne producere flere varer, bliver de så derfor nødt til at ansætte flere folk, som så igen får flere penge mellem hænderne, hvilket er med til at øge efterspørgselen. Alt dette gør i sidste ende, at lavkonjunkturen vendes til højkonjunktur. Selvom systemet med den ekspansive finanspolitik lyder temmelig smart, er der, som ved alle former for økonomisk politik, nogle ulemper. Overordnet set er der to negative sider ved ekspansiv finanspolitik. Det første problem er statens økonomi. Som tidligere forklaret var den ekspansive finanspolitik, er der to overordnede muligheder. Ved den ene mulighed, der lød på at øge pengestrømmen fra den offentlige sektor til husholdningen, kan statens udgifter øges, bruge flere penge, blandt andet i forbindelse med offentlige investeringer med mere. Ved den anden mulighed, der lød på at mindske pengestrømmen fra husholdningerne til den offentlige sektor, kan der ske det, at statens indkomst reduceres, de får færre penge ind, blandt andet i forbindelse med skattelettelser eller lignende. Er man heldig, kan det dog ske, at den ekspansive finanspolitik er selvfinansierende, ved at de flere udgifter eller færre indkomster, staten får, opvejes af de effekter, som den øgede beskæftigelse i samfundet har på den offentlige budget. Det andet problem er risikoen for inflation. Når flere folk får flere penge mellem hænderne, og der er gang i den økonomiske aktivitet, kan det ske, at inflation opstår. Det vil sige, at pengene bliver mindre værd, hvilket kan ses på øgede priser på diverse varer. Inflation kan opstå på to måder, enten ved demand pull eller ved cost push. Demand pull, ekspansiv finanspolitik, fører til, at pengestrømmene til husholdningerne øges, som fører til, at husholdningers forbrug stiger, som fører til, at efterspørgselen på varer stiger, som fører til, at priserne på varer stiger. Cost push. Ekspansiv finanspolitik fører til, at pengestrømmene til husholdningerne øges, som fører til, at husholdningernes forbrug stiger, som fører til, at efterspørgselen på varer stiger, som fører til, at virksomhedernes efterspørgsel på arbejdskraft stiger, som fører til, at lønninger stiger, som fører til, at omkostninger ved at producere stiger, som fører til, at priserne sættes op. I tilfælde af inflation kan man så skifte til en konstruktiv finanspolitik, men det er en helt anden sag.